Så har vi MBS i en højrestyret bil i Thailand. Første gang i hans liv. Ja. Og ja, det må vi se, hvordan det går. Indtil nu, der har der ikke været så mange forskrækkelser. Men det kunne hurtigt komme i Thailand, det ved vi jo. Men det er motorvejen fra Nong Khai til Udon. Og ellers videre til Konkan og lige til Bangkok, hvis man vil det. Den er vi så lige ude at teste her i dag. Og Morten har nu kan holde til at køre i bil i Thailand. Lad os se, vi ser det, MBS. Det er sjovt. Det er sjovt, okay. Ja. Det er jo en af de ting, der drejer sig med i Thailand, det er, at det er sjovt. Det siger vi så, tak for den tid, I lige havde til at kigge med her. Tilbage til studiet.